Jeg vil aldrig snakke med dig. Så også en seng. Den der hund der, synes du er sjovt at drille mig. Altså, det er jo med, og du troede, jeg ville aldrig tage det perfekt. Jeg har ikke engang nogen Jeg drømme. fandt ikke Isa, jeg sidder op til det. Isa, bare rolig, jeg sidder og optager det til dig. Ida, jeg har Det ikke optager tid. perfekt. Isa, jeg er i gang med at optage Kim Tude til dig, kun til dig. Nej, det er Fuck, det lå godt. jeg er ligeglad med at komme så meget. Det er bare aldrig spille mig. Jeg elsker så meget, jeg vil bare ikke miste dig. Kim, kom så over til det fucking cam, så jeg kan lide at tude. Nej, det er først godt. Jeg har ikke noget. Jeg har Tekst. ikke bare ikke miste dig. Der er en stor dansen. Kim, der græder. What? Jeg føler mig bare. Jeg har følt dig. Det er så meget overalt næsten. Det her. Jeg elsker det så meget, skat. Well. Ikke det der papir er mere. Jeg elsker Jeg det. kommer til at tage tilbage. Jeg har mamma gå over til hjemme. Så kan jeg optage noget af det. Jeg elsker det så meget overalt på jorden. Og jeg elsker dig endnu mere. Nej, jeg elsker dig endnu mere. Nej, jeg elsker dig endnu mere. Nej, du er den bedste kæreste, man kan få. Jo, du er den. Nej, du er skat. Nej, du er den bedste kæreste, man kan få. Nej, det er du. Det er det her, jeg har ventet på. Jeg havde ventet på, at du ville sige, jeg er, ja, det der altid, bare ikke undtaget, at du siger altid lige mod, skat. Jeg ventede bare på, at du har sagt. Jeg elsker det, Ja. jeg elsker. Så, det er det eneste. Jeg har bare ventet på, at du har sagt, at du bare vil give mig det igen. Kom så. Kim, Men jeg elsker dig så meget, skat. det er fucked up. Nej, jeg elsker dig. Jeg var så meget. Ej, det er Kim. Nu begynder du kraftigt med at græde din fucking pigtart. Det siger jeg sagde fucked up. Men skat, jeg elsker dig endnu mere. Kim! Sig det, som jeg har lært dig. Skat. Ja. Nej, du siger altid, at du elsker mig så meget på hele jorden, men jeg elsker dig endnu mere på hele jorden. Hvis du siger, at du elsker mig, så elsker jeg dig 100 gange mere. Jeg elsker dig så meget. Må jeg spørge Hvad mig? gør jeg efter? Ja. Prøv at høre, skat. Jeg elsker dig så meget overalt på jorden, og jeg har 100% tillid til dig. Jeg vil bare have,